Mona Monkaster, men måske har regnet ud. Nu har jeg fået sådan en lille fætter her, jeg tror den står i A. Men man kan også få nogle lidt større nogen. Nu har jeg en til, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker på, den stemmer. Den er lidt større. Og der er bare det forskel, at der er to huller her, og der er et hul her. Jeg tror, der kommer en samme lyd ud. Ej, det gør der så ikke. Her kommer der to. Ej, der kommer en. Der kommer en i hver. Og den her, den synes jeg faktisk er en rigtig, rigtig fed størrelse, fordi den er meget, meget bedre at have med end den anden. Og jeg synes altså også, at det er en... et fedt instrument, fordi det er bare lige man kan spille på. Jeg skal så sige, at en af de eneste sange, jeg kan, det er også Susanne. Men den er god, og jeg tænker, at jeg vil lære jer den. Først. Så skal du sørge for, at toptonen er med, altså grundtonen er med op i toppen. Hvis I forstår, hvad jeg vil sige, når jeg siger det. At der er en høj tone, der er ligesom den, du starter på. Så siger du. Så pusu. Så det er pus, su, pus, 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 som du siger. Og så når du puster de to andre gange, så flytter du i munden, som du siger. Så er det ligesom den. Og så suger du. Så det er su, pus, pus, pus. Su, pus. Pust, pust, su, pust, su, så er det sjovt. Pust, pust, su, pust, su. Nej, pust, pust, su, pust, su, så er det sjovt. Og hvis du tager det forfra, så siger du. Måske holde den sidste lidt længere, og så gør du det bare igen. Og så du ender bare slutningen, hvor du siger, su, su, pus, pus, pus. Ja. Og nu kan du ligesom bare spille den lille melodi. Så kan du også spille, åh, su, men det behøver man ikke. Det bliver nok bare lige at kunne spille det. Og hvis nu lige gennemgår den igen, så er det. Pus, su, pus, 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 su, pus. Su, pus, pus, pus. Su, pus, su, pus, su, pus. Nej. Nu var der helt i det. Den her. Du kan måske se det på mit ansigt, når det er klar. Så kan jeg måske se det, men når du puster, så kommer det ligesom ind som bag en blaffer ting, som ligesom laver tonen. På min er der 10 huller, og det synes jeg er helt vildt godt, men altså, i den, du kan få en med mange flere huller, og så kan du bare spille noget højere op og noget lavere. Det laveste tone, det er et A, og så den nederste tone, det er bare et A, ja, rundt tone, så den har du det. Og så et A, to år, to år. Den 23 år. Ja, det tror jeg var det for i dag. Vi ses.